Der er sådan lidt kaos her, men vi er også ved at renovere. Og mig der skal sove i telt. Og I skal sove i telt. Agnes elsker at sove i telt. Men prøv at se, hvor langt de er nået. Det er blevet så fint. Og gavlen bliver super godt. Hej, Betty. Hej. Hej, Clausen. Se det der oppe, nissen bor. Nu er de ved at have sømmet det hele til, men han bor deroppe i top oven på Agnes værelse. Ja. Men prøv at se, hvor flot det er blevet, efter det er blevet malet. Det er mega lækkert. Det ser godt ud. Og så er der ellers bare legetøjskaos, fordi vi rydder også op i skurene. Og alt det der legetøj, det er jo ligesom om at have fået nyt legetøj. Så skal jeg lytte, så kan jeg høre, hvad der er sket. Hej, Karma. Er der lukket? Er en telefon? Åh ja, jeg har fået en ny cykel. Yeah. Dejlig cykel.